Hej! Vi er hjemme hos Rasmus, og det er i Svendborg! I Svendborg! Ja. Svendborg! Skal vi lave en regel? Jeg skal snakke fynsk resten af videoen. Ja. Vil det være sjovt? Ja, det tror jeg det. Ved du hvad det gør vi bare? Da jeg var sådan 13-14 år, ikke? Yeah. Der gik vi sygt meget til sådan noget, hvad det hedder, halbal og sådan nogle forskellige ting. Halbal? Og, ja, ja. Jeg tænker sådan, at du var den eller sådan noget. Var der også noget halbal, eller var det sådan... Ja, halbal havde det vel til Skarvingen. Det var der, hvor det gik ned, eller hvad? Det var det, der var både juleball og sommerball og det hele. Var det sådan noget, hvor der var, altså, var der sådan alkohol, eller var det? Ja, der er alkohol, men det var det for alle aldre, ikke for alle aldre, vel? Jeg tror, det skal være, ikke, skal være 14 for at komme ind eller sådan noget. Altså, man kan alkohol, det er jo på Fyn jo. Så er det til traktortræk og alt muligt, og... Du sagde, du havde købt et eller andet. Klar på det? Ja. Skal jeg hente det? Det står lige her. Skal jeg lukke øjnene? Er du klar? Ja. Da, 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 da. Vi skal have gode gammeldags godsbryst. Godsbryst. Okay, det er en kage. Det er en kage. Og så har jeg den idé. Når vi skal spise det her, jeg tror, det er en fynsk tradition. Kender du det her? Nej, men jeg ved, hvorfor hedder det godsebryst? Jeg tror, det er, fordi det ligner et stykke godsebryst. Og det er egentlig bare et stykke lavkage, bare med... Ej, det er meget mere rart at snakke sådan her. Jeg tænker, skal vi ikke prøve at spise det, uden vi må slikke os om munden? Det bliver svært. Skal vi prøve? Med mindre det smager dårligt. Nej, det skal ikke, det smager pisse. Hvis det smager godt, så... Skal vi prøve det? Jeg er faktisk ja, overhovedet det tænker jeg, okay, men så... ja. Nu smager jeg min. Okay. Du må jo slikke sommeren. Men jeg har en bedre idé. Nå. Læg din idé. Ja. Ej, uden? Ja, vi skal spise det uden ske. Og så må vi ikke klikke os om munden. Så skal jeg over, jeg skal holde. Jeg får det hele hovedet. Du starter med. Okay. Du starter med at spise det. Okay. Og så må du ikke klikke dig om munden. Det kan jeg ikke. Jeg må ikke klikke mig om munden. Er det ikke vildt lige at tænke? Ej, det er ikke klart, at jeg kan klikke sig om munden. Bull, han har virkelig meget lyst til at slikke sig om munden. Du må ikke slikke mig om munden. Du skal spise videre, Rasmus. Nej! Åh, det var tæt på. Ej, slik dig lige om munden. Okay, men... Så nu har jeg lige, mens jeg er ude og vaske mig om munden, så har jeg jo fundet noget. Jeg har jo sådan en her. Nej. Ja. Det, så kan jeg jo... Det kommer til at være noget rigtig grist, det her. Det bliver jeg. Du må ikke slikke dig om munden. Det kan jeg heller ikke. Prøv. Ej, du skal ikke slikke. Fuck, det ser ulækkert ud. Ej. Prøv, du savler fucking meget. Ej. Gåsebryst er ødelagt, nu er savlet. Jeg tænker, vi skal lige slutte af med at synge en sang. En dansk tekst. Så skal jeg. Er jeg alene? Du var lidt hul den dag. Det så har jeg sagt. Det skulle være dag, jeg er altid. Jeg kan ikke... Ej, det er næsten gisk, det gør, når I synger. Der er så mange siden, og jeg er en af dem. Jeg kan holde i den her restaurant. Godsebryst, det smager godt. Mm. Jeg ville bare ønske, at jeg kunne have spist den. Du fik lov til at savle på den, ikke? Så, ja. Det var grineren. Og nu skal vi faktisk... Det, altså, det kan godt være, at du har fået kage i hovedet, men vi er ikke helt slut med at få ting i hovedet. Fordi vi skal faktisk også lave en video på din kanal, hvor vi skal have noget andet i hovedet. Og hvis I har lyst til at se os få noget andet i hovedet, ja. Så hop ind på Rasmus' kanal. Link ned i beskrivelsen. Og der er også et link lige her. Er det rundt om mig nu, eller hvad? Fuldstændig. De har ikke klikket endnu, når de stadig ser mig sige det. De skal nok klikke. Det kan være, at de bare sidder og venter på, at vi giver op. Men det gør vi ikke. Jo, fordi vi skal videre til Guldtuben. Vi skal til Guldtuben nu, Oskar. Men de skal se videoen. Det skal vi sgu. Er det nu, eller hvad? Ja, det er nu. Jamen, så... Ja.